Spar Nord har onsdag afleveret regnskab for første kvartal 2017. Og med et resultat før skat på næsten 400 millioner kroner, fastholder Spar Nord rekordniveauet fra sidste år. Resultatet hænger sammen med et godt kvartal for bankens obligationsbeholdning, og så har der fortsat været stor efterspørgsel efter bankens tilbud på bolig- og formueområdet, ligesom der stort set ikke har været behov for nedskrivninger i første kvartal. Jamen, det er et rigtig tilfredsstillende resultat og en fantastisk start på året. Det er et af de allerbedste kvartalsresultater i bankens historie. Og hvad er forklaringen på, at kvartalsresultatet her for 2017 bliver næsten dobbelt så godt som samme periode sidste år? Jamen, der er især tre forklaringer på. Dels så udvikler vores nettogebyrindtægter sig rigtig fint igen her i første kvartal med høj aktivitet på bolig- og formueområdet. Dels så bliver vores kursreguleringer på vores obligationsbeholdning rigtig, rigtig flotte, som følge af spændende indsnævring på danske realkreditobligationer. Og endelig så falder vores tab til næsten 0. De bliver kun på 2 millioner her i første kvartal. Og hvor i består så de største udfordringer? Jamen, det er stadigvæk det her meget lave renteniveau, og så den ekstreme priskonkurrence, som vi oplever. Og det kan man også se, at vores obligationsrenteindtægter, de falder fortsat her i første kvartal, og så falder vores rentemarginal faktisk også ret pænt her i første kvartal. Og hvad er forklaringerne på, at nedskrivningerne falder til bare 2 millioner kroner her i første kvartal? Landbruget har jo tidligere givet anledning til store nedskrivninger. Er krisen i landbruget forbi? Det er nok lidt for tidligt at dømme krisen i landbruget helt over, men faktisk er det anden kvartal i træk nu, hvor vi har netto tilbageførsler på vores landbrugskunder. Hvis man kigger på det samlet set, så er det jo, vil jeg sige, ekstraordinært godt resultat i det, at der i de 2 millioner rent faktisk er øgede gruppevise nedskrivninger på 94 millioner kroner. Så kigger man på de individuelle nedskrivninger, så er der faktisk pænt store tilbageførsler. Og det er jo altså et udtryk for, at både private og erhvervskunderne har det rigtig godt. Og Lasse, nu er det efterhånden et halvt år siden, at du lancerede en ny strategi og ambitionen om at blive den personlige bank i en digital verden. Hvornår kommer kunderne for alvor til at mærke noget til det? Det håber jeg faktisk, det er en lille smule begyndt at mærke noget til. Rent faktisk har vi kørt en del servicetræning ude i vores lokale banker, som jo gerne skulle smitte af på kunderne. Og dels så har vi nu faktisk indrettet den første afdeling efter vores nye indretningskoncept, og det vil vi så rulle videre ud i resten af banken over de næste kvartaler. Og endelig så kan man jo faktisk se her fra, jeg tror det var på uger siden, hvor vi startede med at blive lidt mere synlige på hele private banking området. Så stille og roligt, så skal vi nok få det rullet i gang. Og nu har Spar Nord fået en rigtig god start på året her i 2017. Men hvad er de største udfordringer, hvis du kigger ind i de kommende kvartaler? Jamen det er stadigvæk den her meget lave rente, som jo giver en ekstrem lav rente af vores store overskudslikviditet, og som også er med til at sætte rentemarginalen voldsomt under pres. Og så er det heller ikke nogen hemmelighed, at vi stadigvæk ikke effektivitetsmæssigt er der, hvor vi gerne vil være, efter at vi har konverteret datacentral. Og det er også noget af det, som vi arbejder stærkt på at komme på niveau med igen. Så det er nok de to ting, som vil præge resten af året mest.